I dag vil jeg tage jer med en tur ind i skyggen, ind i skovhaven, min woodland garden. Og der er altså rigtig frodigt. Og det, der er en af de store attraktioner, det er de forskellige bladformer. Se for eksempel den fine strusvingebregne her. Jeg har også plantet mange hostager, og de fås jo i utallige størrelser, farver og mønstre. En rigtig fin plante til skyggen. Og den her, det kan godt være, at I tænker, at det er en skvallerkål, men det er det altså ikke. Den hedder bjerghulsvøb. Den er så fin med sine skærmformede blomster. Og lige nu, der blomstrer den, der hedder snebolle. Det er så fantastisk med de her sådan grønlige blomsterstande. I skovhaven kan man gå rundt af stier og sådan glæde sig over fuglesangen og den frodige vækst, der er lige nu, af blandt andet skovløg. Skovløgene, de kommer inden for Risskov, som vi bor op ad, og lige nu der er en livlig duft af hvidløg, for det er netop det, skovløgene de dufter af. En anden plante, som kommer her, det er den, der hedder lundgylden. Den lyser i den grad op med sit limefarvede løv og sine gule blomster. Og så er der en busk eller et lille træ. Det er en virburnum, og den hedder Mariesi. Og en staude, som også trives rigtig godt herinde i skyggen, det er bølgekronet storkenæb. Det er ikke så tit, man ser den her hvidblomstrende variant. Så kan man sætte sig ned på et tidspunkt og nyde freden herinde fra skoven, og det gør jeg da også ofte.